det er lidt af et eksperiment. Men jeg håber, I alle sammen vil synge så godt med som muligt. Eller kunne der være et eller andet sted, hvor du kunne få lyst til at sætte dig nu her? Jo. Så lad os have den der. Nu tager du lige, eller nu skal du lige lade være her. Og vi har valgt at kalde det for en kærlighedsbænk. Hans han blev så romantisk, da han lavede den, så han kom lige til at tænke på, at der Skov Eva, de havde S og F om 20 år. Og nu er det en kærlighedsbænk. Så vil vi da også gerne have lov til at se jer op på bænken. Og så skal I så have rigtig sølvbrødssko.